Det er sindssygt. Jeg glemte at klikke optag. Stramt. Tilbage til introen. Jeg har startet en ny kanal med fokus i rolig Minecraft-content, fordi jeg bare ikke har spillet i flere år. Og så tænker jeg, at vi skal se, om det er noget, I gider høre på. Som sagt, så kan I se, at jeg har jo lige startet mit game nu, som jeg glemte at optage. Men ellers så er det 2 år siden, jeg sidst har åbnet en verden, og 4 år siden, jeg sidst har spillet noget som helst med Minecraft at gøre. Så jeg er bestemt bekendt med Minecraft, men alt det nye, der er sket, er slet ikke noget, jeg kan relatere til. Og nu bliver det nat. Det er bare crazy. Jeg talte lige om, at jeg ville måske jinx det og slet ikke optage noget som helst, og så fik jeg det gjort. 30 minutters content gone. Sådan er det jo. Men I kan jo lidt fornemme, hvad der er sket. Jeg har været nede i mine. Og ved at flytte flere... Jeg har været i gang med at dø flere gange, end jeg kan tælle på min hånd. Og vi er på... Er det ikke noget, man kan se, hvilken dag man er på herinde? Jeg ved det ikke. Jeg tror, vi er på dag 2 eller dag 3 lige nu i Minecraft. Og jeg er da overlevet indtil videre. Jeg tænker, jeg skal prøve at overleve... Ja, det ved jeg ikke. 1000 dage i Minecraft, og så må vi se, hvad der sker. Men det, jeg egentlig sluttede den episode af, som jeg glemte at optage, var, at jeg ville begynde at bygge en smule her. Så det er egentlig det, jeg tænker, jeg vil starte med. Vi kan lige starte med at drippe et får, fordi... Ja... Det havde jeg lige mentalt brug for. Og så tænker jeg, at vi også lige kan starte med at kidnappe de her 2 køer. Så at vi kan med det samme få gang i indavl, så at jeg kan få lavet en masse, hvad det man kalder det, kokød og læder til enchantment table og kokød til spisning of course. Jeg tænker, hvis jeg lige kan lave sådan en her, sådan der og sådan der, og jeg så lige sætter den her, så kan jeg lave nogle, hvad det man kalder det, sådan nogle her. Er det ikke sådan, man gør det? Eller er det fordi, man skal... I må lige have mig undskyld. Det er lidt lang tid siden, at... What? Er det ikke sådan, man laver ladders? Sådan der. Jeg er sikker nu. Damn. Han kan stadigvæk. Sådan der. Perfect. Ladders her. Det lærer man altid, at når man så på et eller andet tidspunkt har 1 million køer hernede, så kan man ikke komme op, og så er det meget rart lige at have et ladder eller 2, så at man kan komme op. Jeg tænker med det samme, at jeg lige kan lægge nogle af de dårlige items her i, så kan vi altid komme tilbage til dem bagefter. Og jeg burde have noget wheat til at lokke køerne herhen. Hvis ting ikke har ændret sig for meget, så tænker jeg, at okay, jeg gider ikke at have sheep. Det kan jeg ikke overskue. Sådan der. Kø. Kom her. Come with me. I mean no harm and foul. Kom her. Yes, kom her. Der er ingen far på færre. Ned med dig. Boom. Ja, du får ikke noget af det der. Dit fede får. Der er intet wheat til dig. Jeg ved, om jeg må sige fede på YouTube. Må ikke. Her er den anden. Den skal selvfølgelig også med over. Der skal 2 til en parring. Medmindre man er en søhest, så tror jeg kun, der skal 1 til. Eller er det et andet dyr? Never. What? Kan de climbe ladders? No way, vel? Kan de climbe ladders? Men kan den komme op nu? Men det er noget med, at de kan hoppe, er det ikke? Eller kan de kun hoppe i vand? Okay, jeg satser stærkt på, at de bliver dernede for nu. Ellers så skal jeg til at grave lidt dybere. Sådan her. Parring. Nemt. Og de har lavet et offspring dernede. Easy. Han kommer til at være fanget her. Altså den lille ko der, ikke også? Den kommer aldrig nogensinde til at vide, hvad det betyder at være fri. Han tror, at fri betyder 3x3 blocks, men han kommer aldrig nogensinde til at ane, hvad frihed i virkeligheden er. Jeg har lidt ondt af ham.
Det kan også være, at vi skal befri køerne senere, når de har opfyldt deres, hvad kalder man det? Værnepligt eller sådan noget. Når de ligesom har gjort det, de nogle gange skal gøre. Jeg tænker også, at jeg kan med det samme få gang i at få smeltet noget af det her. Og det her shield, det giver mig virkelig trang til at lade være med at spille spillet. Jeg tænker lige, at vi kan fjerne noget af det her omkring. Så vi også kan få gang i en weed farm, måske. Jeg tænker, at hardcore-fejlen må være, at man bare glemmer at sørge for sig selv. Jeg gider simpelthen ikke at dø til sult. Det er pinligt. Det er direkte pinligt, hvis jeg dør til sult på et eller andet tidspunkt. Så jeg tænker en jernlue. Hvad? Jernlue-jern? Okay. Fedt navn. Jeg tænker, vi skal i gang i sådan en, og så skal... Ja, vi kunne egentlig bare gøre det hernede. Det her, det passer mig egentlig fint. Og plante noget af det her. Burde det ikke blive vådt på et eller andet tidspunkt? Tror jeg. Jeg har ærligt talt ikke styr på det. Og jeg skal også have lavet en skovl. Så jeg kan få fjernet noget af alt det her, der ligger til overs. 2 sekunder. Kan I vide, hvor ofte man kan fodre dem her? Man kan ikke fodre den igen endnu. Damn. Det er lidt trist, føler jeg. De burde bare blive fodret, når jeg har lyst til at fodre dem. Jeg skal lave noget mere mad. Let's go, det bliver godt hernede. Det glemte jeg. Må jeg komme på det? Det kan være, jeg skal sådan grave en lille smule her, så jeg lige kan udvide lidt. Så jeg kan gøre plads til flere afgrøder. Så jeg kan få lavet en stor wheat farm. Jeg tænker, at det her det danner grundlag for den eventuelle base, der kommer på den tidspunkt. Og når jeg siger base, så mener jeg jordhul. Det er det, der kommer til at ske i virkeligheden. En jordhul. Ikke andet, og heller ikke mere, eller mere eller mindre, eller hvad man siger. Jeg har rigeligt med jord. Det er perfect. Det er noget med, at man kan luge, 4 blokke væk? Så jeg burde kunne luge 4 blokke sådan her. 4? Er det også 4? 4? Jeg tror noget af den her stil. Hvis matematikken ikke tjekker, så må jeg have mig undskyldt. Jeg skal nok lade være med at søge en stilling som matematiklærer. Jeg skal nok blive ved med at lave det, jeg nu engang laver. Jeg kommer lige i tanke om, hvorfor det er, jeg laver den her wheat farm. Jeg stod lige og tænkte, er det ikke ligegyldigt at lave en wheat farm, når jeg har køer, der er fanget alligevel? Men jeg kommer lige i tanke om, at de skal selvfølgelig have noget spise. Det er lidt for ringe, man ikke kan tvinge køerne til at producere offspring, uden at give dem noget mad. Damn. Flere af dem her, så jeg kan få lavet mere wheat. Og så kan jeg sådan lempe mig over til den smule mad, der er i ovnen. De er stadigvæk ikke fodres. Crazy. Jeg burde også begynde at sætte nogle fakler op eller et eller andet. Jeg kan lave sådan det første... Hvad kalder man det? Jeg synes, at det virker som om, der er nogen, der bor her. En lille trappe ned til mine afgrøder. Sådan der. Og nu hvor jeg slet ikke har nogen sten, så må den jo blive lavet ud af træ. Jeg kan heller ikke overskue at gå ned og få sten for at placere trapper. Bum. Det her skal også væk. Bum. Og så tænker jeg, at det her også godt kan være
Dirt. Og så føler jeg sådan for aesthetics, man burde replace det her på et eller andet tidspunkt med sten. Men på et eller andet tidspunkt er ikke lige nu, og når det ikke er lige nu, så er jeg ligeglad. Til at fjerne noget mere jord. Den her vej. Sådan der. Jeg føler, at det er for meget, når man lige pludselig skal begynde at bruge hjernen i et spil. Altså, når man spiller, så burde man bare sådan kunne lægge sig til at sove. Imens, altså ligesom når man ser en film eller sådan noget. Der er ikke noget værre, end når jeg skal tælle til 4. Altså, det er så hårdt. Altså, det giver mig også bare virkelig flashback til League of Legends med Gen 1, 2, 3, 4. Jeg ved ikke, om der er nogen, der forstår det derude, men det giver mig virkelig flashbacks. Og hvorfor kan jeg ikke sove? Lad mig nu sove. Please. Okay, nu. Jeg tror, det er 4 nu. Der er 5. Jeg ved det ikke. Det er også ligegyldigt. Det er omkring. Og vi kan tvangs... Hvad kalder man det? Tvangspare de her 2 dyr, så de nu har 2 børn, som snart også kan tvangspares. Jeg føler, det der sådan tvangsparring mellem dyr, det kan ikke være sundt. Jeg ved ikke, om man gør det i virkeligheden, men jeg ved ikke, på en eller anden plan, jeg føler, at Minecraft er sådan lidt wrong, for man kan det. Jeg ved ikke, burde der ikke være sådan et stamtræ i Minecraft eller sådan noget? Det er så, at man ved, at det ikke er indavl. Jeg ved ikke. I don't know. De burde ærligt talt tilføje et eller andet med, sådan at man sådan kan parre de bedste dyr. Sådan at for eksempel, at man kan finde køer, der dropper, jeg ved ikke, 3 stykker kød eller sådan noget. Og så når man parer dem sammen, så på et eller andet tidspunkt kan man få en ko, der smider 4 stykker kød eller sådan noget. Og man kan gøre det på den måde, så man... Jeg har set lidt i Rust, hvor de laver det der med crops. Hvor man sådan kan for eksempel plante de der frø der, og så når man planter dem på en eller anden specifik måde, så laver man sådan en evolution, og så på et eller andet tidspunkt får man et frø, der giver meget afkast, tror jeg. Jeg tror, det er sådan, det skal forstås. Ikke 100% sikker, men heller ikke 100% usikker. Jeg kunne også lave en mere sådan effektiv wheat farm, hvor jeg sådan sætter et stykke vand eller sådan noget, men der er sikkert nogen, der brokker sig derude over, at det er mega grimt og sådan noget, så jeg prøver ligesom at gøre det for dem. At jeg ligesom bygger noget, der bare er lidt aesthetic pleasing. Bare en lille bit smule. Der er sikkert på, at der kommer en masse builds, hvor I kommer til at tænke, det byggede manden seriøst ikke. Men det gjorde han. Den her mand har ikke øje for andet end effektivitet. Jeg har spillet så meget Factorio, hvor man bare bygger ting kun på grund af effektivitet. Jeg ved godt, der er nogen, der spiller Minecraft for at bygge fine hus og sådan noget, men jeg er ikke sikker på, at det er derfor, I skal se med. I skal se med, fordi I godt kan lide at se på folk, der ikke kan finde ud af at spille spillet. Og folk, som snakker meget, men ikke har noget at sige. Det må være mig. Jeg ved heller ikke, hvad jeg skal navngive YouTube-kanalen. Men jeg tænker, hvis den her video nu kommer op, så ved I, hvad YouTube-kanalen hedder. Og så må I sige, om I synes, det er et godt eller et dårligt navn. Jeg ved ikke. Altså, hvad skal man kalde den? Altså, Mr. Beast. Det er jo bare sådan sjovt. Jeg ved faktisk ikke, hvad danske Minecraft-YouTubere hedder. Jeg ved, dengang jeg så Minecraft, det var Gexp Gaming. Jeg ved ikke, om han spiller Minecraft længere. Jeg ved, han kører en smule på motorcykel eller sådan noget, og renoverer motorcykler. Men jeg ved faktisk ikke, om han... Må ikke han stadigvæk spiller. Let's be honest. Spil er ligesom stoffer, man bliver afhængig, og... Ja, det ved jeg ikke. Det er vel meget sundt. Personligt til alle folk, der siger, at når man spiller, så bliver man kun dummere, det er løgn. Hvis I kommer ud i virkeligheden på en arbejdsplads, de vil langt hellere have, at I har spillet computer og sådan noget, fordi så kan I finde ud af at bruge computer. Altså, jeg tror, det er løgn, hvor mange der sidder på sådan en arbejdsplads og har problemer med sådan simple ting. Altså med at få tændt deres skærm, eller sætte et kabel til deres skærm, eller sende en mail eller sådan noget. Det er de mest simple ting i hele verden.
kæmpe fordel at være nørd. Kæmpe fordel. Kan kun anbefale det. Jeg ved ikke lige, om I skal skrive på CV'et, at I har en Minecraft-verden med 200.000 dage eller sådan noget. Jeg ved ikke lige, hvor fedt de synes det er, men jeg er sikker på, at de synes, det er fedt, at I er så gode til at bruge computer, fordi det mangler man virkelig bare ude i virksomhederne. Jeg ved ikke lige, om I skal... Jeg ved ikke, om der er nogen, der er så gamle, så de viser det her til deres forældre og sådan, aha, jeg sagde det. Det er godt at spille computer. Altså, jeg er ikke nogen fagperson. Jeg er ikke ekspert, men det er min egen holdning. Vi kan lige gøre sådan her, så al jorden ligger sig i bunden af kisten. Jeg føler, jeg har meget kød og alle mulige planteting, men selvfølgelig spiser vi kun kød. Det er det rigtige, man gør. Og de kan tvangspasse igen. Fantastisk. De har ikke brokket sig nu, så hvis de gør indsigelse på den tidspunkt, så skal jeg nok stoppe med det, men så længe de ikke laver indsigelse, så tænker jeg, at jeg bliver mere kød og level 11. Jeg tænker faktisk at grave endnu et pit til måske får, og så måske endnu et pit til kyllinger og sådan noget. Fordi det vil jo give rigtig god mening, hvis vi skal bruge andet end bare køer. Så jeg ikke skal lige pludselig rende rundt og lede efter dem. Jeg synes, jeg så et svin lige før. Hvor er der henne? Flæskesteg, flæskesteg, pepperpig, pepperpig, flæskesteg, flæskesteg. Få ihjel der. Og så ligger den spor bare der. Skåret ud som 2 koteletter. I to, kom I lige med mig her. Jeg har en god idé. Kom I med her. Yes, kom den her vej. This way, this way. Hvorfor er det egentlig grise har sådan nogle virkelig, hvad er det man kaldte det? Derpy eyes, de går sådan ud til siden. Og det har altid været sådan. Jeg føler, at Minecraft har opdateret mange textures. Men lige nok de grisen, den har altid set dum ud af en årsag. Jeg føler, at det er sådan lidt vandære til den. Jeg føler, at de burde behandle den bedre. Kom du her. Og blive skubbet dernede. Perfect. Jeg tænker egentlig, vi kan gøre det samme for kylling, og måske også for får. Der er ikke noget værre end får og kyllinger, men de skal vel også have mulighed for at blive tvangsparet. Boom. Jeg tør slet ikke tænke på, hvis man nogensinde skal begynde at rykke det. Det er altid sådan en pain in the ass, når man først... Eller, det må jeg ikke sige. Det er altid virkelig frustrerende, når man skal til at flytte sådan 300 dyr, der bare er pakket sammen nede i en chunk. Det giver mig så smule OCD, det her. Jeg ved ikke, om det giver mening. Men jeg tænker, at jeg sætter hullet herovre i stedet for. Perfect. Jeg tænker, at det kommer til at være til kyllinger. Og så kan vi begynde at fylde noget af det her ud med alt det jord, jeg har. Jeg ved ikke, er det en slem ting at gøre ting flat? Der er måske nogen, der sådan går efter det der sådan naturlige look. Men lige til at starte med, der går jeg efter overlevelseslooket. Det er alting lyst op med fakler og flat, så der ikke er noget, der kan komme hen til mig. Prøv at tænke på, hvis man kunne få bodyguards i Minecraft. Altså, I would invest. Jeg kan lige så godt sige det. Jeg havde købt dem, så jeg ikke behøvede at forsvare mig selv mod skeletons og sådan noget. Der er ikke noget værre end skeletter, der bare står sådan og skyder på 100 meters afstand. Og man er ved at... Altså, skeletons er den største rage baiter i Minecraft. Jeg kan lige så godt sige det. Største rage baiter. Du står bare sådan, haha, du kan ikke få mig, jeg står for langt væk, og du er bare sådan... Vi blev også rage baitet vores lærer på skolen i dag. Altså, lige pludselig, så var hun sådan, om vi ikke ville mødes med hende, så sagde vi jo, eller vi havde aftalt, at vi skulle mødes med hende.
vi aftalte 10.30, så lige pludselig var hun sådan, hvorfor er I her ikke? Så var vi sådan, det sagde hun 9.52, så var vi sådan, det er først 9.45. Så nå, jamen så vil vi først mødes 9.45, så sagde vi okay. Og så der 10.30, så stod vi så klar, og så er det så ved det forkerte lokale, vi står klar til at modtage vejledning. Jeg ved ikke, hvad der er sket for det. Men hun var ligeglad. Så har dame skud til Camilla. En virkelig god lærer. Kunne ikke have ønsket en bedre lærer. Og så folk, der sådan tænker, okay, vejleder, lærer, altså, hvad laver du? Går du i folkeskole eller hvad? Niks. Jeg studerer bygningsteknik. Det er vist en længere historie om, hvad de laver. Eller, det ved jeg ikke, om det er. Det er jo bare teknik omkring at bygge. Så jeg burde jo være den ideelle Minecraft-player. Føler jeg op i mit hoved. Men der er så mange ting, jeg føler op i mit hoved. Som for eksempel, ja. Er det ikke noget, man kan udvide den her? Går den ikke 2x2 ud, så jeg kan gøre sådan her? I think. Maybe. Jeg tror også, den her, hvis den går 2 ud, så burde den her også kunne få vand. Tror jeg. Ingen idé. Det er også sovetid anyway, og jeg tænker faktisk, at episoden slutter her omkring, så jeg kan nå få den redigeret og lagt ud. Jeg får videre, at den første video på YouTube klarer sig altid elendigt. Så jeg tænker jo egentlig, at den her video nærmest bare ryger i skraldespanden i YouTube-algoritmen. Men hvis der er nogen, der er så heldige, at den ikke er røget i jeres skraldespand, så jeg med glæde høre, hvad I synes omkring den her type for content. Det er lidt en anderledes type, end man normalt ser, men vi ses derude, inden jeg dør. Bye!